Nu skal vi altså først lige have noget mere musik. Fordi det er jo efterhånden ikke længere nogen hemmelighed, at Danmark er blevet ramt af en alvorlig Grand Prix-feber. Og det er vi, fordi vi gik hen og vandt det store europæiske Melodi Grand Prix i maj i år. Og derfor skal vi selvfølgelig også have besøg af nogle fra netop den verden. Og jeg tror godt, jeg kan afsløre, at det er altså ikke bare hvem som helst, vi skal have besøg af her. Det er nemlig de to herrer, der lagde Europa ned i år 2000. Det er selvfølgelig selveste Jørgen og Noller. Og de to herrer, de står klar her på scenen. Og jeg kan love jer, at de er skarpere end nogensinde. Mine damer og herrer, tager rigtig godt imod brødrene Olsen! Now it's Christmas again, there are dreams to explain, full of love to ease the pain. And the children will hear the message so clear, sent across the sky, where the big eagles fly, over rivers and great mountains high. We believe. Yeah.